Team? Hvorfor hedder... Jeg er utilfreds. Hvorfor hedder Team Joshua? Du tror, du står på. Tis. Rolig, jeg mangler nogle kager, jeg ikke... Hallo, ja. Det står der herovre. Joshi, du har ikke noget skin. Jeg har jeg faktisk. Hallo, er I klar til at optage, eller hvad? By the way, til Sepp og Tis, I skal bare gå i det hus, hvor der står navn på bagefter. Ja. Jeg ved det godt, du har sagt det til mig. Skal ikke slå mig ned, din hel. Nej, vent, jeg glemte sit mikrofon i det. Hvad er det så sjovt? Det finder du ud af. Okay, nu lader jeg vaske med hinanden noget mere. Hallo, ja, vi... Skal alle sammen? Ja, kom nu. Tvi. Det er dig, der optager. Tvi, det er dig, der optager. Jeg optager ikke. 2, 1. Hej derude. Eller er det nogle faggots? Hey! Hey! Nå, men vi er klar. Overhead price for helvede. Au, det værd. Hallo! Vi mangler mad! Ja, det er dog et hisen, din hat. Nå, okay. Sæt, gå væk med dig! Gå væk! det her, det er sæson 2. Take it. Ah! Jeg fik det. Klappe med en. Jo, kom så, vi skal et andet sted hen, Yoshi. Ja, 2 sekunder. Jeg skal hente nogle chips. Nå, men Mathias, vi løber sgu bare den her, hvor vi skal bo. Hvor har vi starting spots? Jeg har ikke noget waypoint, din fake. Nej, selvfølgelig med mig, jeg har et waypoint. Sepp. Nej, vi skulle... Hvis nogen kan gide smide Yoshi og Sepp ud af samtalen. Nej, Sepp, vi går lige på Skype sammen, okay? Okay. Ja. Speed, det har jeg ikke. Jeg må ikke sige til nogen. Gider jeg skrive samtalen? Ja, rulle skal. Hvor har vi her? Hvad? Der var det sæt. Lad os se, der er tjekket. Væk med den klamme til. Ja. Hvad? Nå, for ikke at skrive, kan I høre os? Jeg skulle gerne gå. Ja. Nå, det er, hvilken vej løber vi? Jeg tager med ham, kom. Ja, prøv at vente det. Jeg skal lige hurtigt have noget. Guff. Kommer du? Ja, ja. Ved du hvad, nu kommer du simpelthen ind. Ja, mor. Og der er græske, det kan vi lige, det kan vi tage. Ja, det kan vi. Nej, du har ikke råd til det. Hvad, hvorfor var du ikke måtte spille? Det var fordi min mor bare synes, jeg havde trængt til en Nå, okay. Jeg har lige fået, hvad hedder det? Jeg har lige fået noget plan. Ved at være elevplaner, ikke? Mhm. Jeg har lige fået i dag. Dum. Hvor? Det er lige lang tid siden. Jeg har jo faktisk en god ryg i det, men jeg var over tid på det hele. Ah! Oh. Hvis det er dig, så tror jeg ikke på det. Du mener bare, at jeg er sådan en fed dreng, det ikke? Ja, det er bare 6. Åh! Vulkan, vi skal have noget Basset Brick, godt så vel. Den der vulkan, den er mega fed. Fordi vi har menet åbenbart, at vi er nogle faggots. Ja, hvis vi boede på den, så ville det være sådan en total geeks wannabe. Sæt lige et waypoint. Og så... Altså, vi skal længere væk end det her. Vi kan stadig se husene her, de ikke er noget væk. Ja, roligt. Det er Volcano Island. Vi skal bare have noget brick til huset. Yeah. Eller Basset Brick, eller hvad den hedder. Ja. Mange sten lige. Jeg muter altså lige streamen derovre. Ja. Det ved jeg ikke. Ved det, Jan, synes du er sej. Jamen det ved jeg godt, det synes jeg. Jeg synes også, du er sej. Ja, det er ticket, og det er 2v2, det er du ret i. Og altså, jeg har set med mig, så. Men altså, ja, jeg tæller ikke... Det kan ikke gå helt galt. Det kan ikke gå helt galt. Nej. Egentlig ikke. Det skal ikke gå galt. Det er simpelthen for ulækkert. Sådan der. Nej, Jelle han er glad. Altså om husk at dele stream til alle kender. Jeres mor, far, forældre, parforældre. Hvad har man mere? Lærer, elever, skolebørn, alt hvad I kan finde. Sådan til jeres bedsteforældre. Ja, sådan til jeres bedsteforældre. Sådan de rigtige, sådan de rigtige kan finde og spam streamen og ved. Hvor er du? Hvad er det? Jeg synes, hvor er du?
Hvorfor bruger du 64, det er fandme grimt. Hvad? Nå, no. Så... Hvor er du? Bare blive flunget der, så finder jeg dig. Man se lige dine koordinater. Jeg er stadig nede ved vulkanen. Jamen, det er jeg også. Og du er lige der. Jeg kan se dig. Er du der? Med din klamme sure tær. Det er ikke noget mad. Victor 1999 A, det altså ja, det er online, men det er ikke public server, så I kan ikke join, svært. Det er ikke mig, der bestemmer det, det er, at vi... Og det er ikke du, min skyld. Du heller ikke have for at komme ind lige og irritere os. Regler, nej. Ja, det vil du heller ikke. Mm-mm. Og det vil Tis heller ikke. Wow, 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 wow! Nå, lige se. Hvad er det? Ja. Vi skal finde en... Vi har nogle showhands. Du hvad? Så vi kan lave byer. Det skal være nogle server-plugins. Sugarcanes. Nå, så vi kan lave byer. Eller hvad siger du? Sugarcanes, så vi kan lave byer. Nå, skal vi ikke bo her? Det er mega fedt sted. Jo, så skal vi også noget underground. Ja, men det er også huset, der er også underground. Altså, du ved, jeg har allerede planer. Hvor fuck vil du af? Du forsvandt ind i junglen et eller andet sted. Ja. Du kan bare... Så dør de vim ind det hele. Ja, jeg vil ved ved det Thies, der er skubbet ham. Ja. Hvad? Så lige om lidt, så kan man se Thies hit the ground too hard. Jeg nakker lige en grim kylling. Hunger. Men du kan godt se den her dværg. Du kan godt se den her bjerg midt inde i junglen, ikke? Jo. Hvad hedder det? Gå lige derop, så ved vi, hvor hinanden er. Jeg fandt noget slot. Fandt du noget slot? Ja. Ja, hvor ulækkert. Klamme squids. Jeg fandt også, jeg kunne få den op. Nå, jeg troede med blæksprut, der ser også slot. Jeg fandt også sådan, jeg kunne få den op. Ja. Hvor jeg går op på toppen af det her bjerg. I'm on my way. Nå, inden vi skal starte med mine, altså. Vi skal tage mine. Men jeg leder efter dig, så Ja, jeg er oppe på toppen af bjerget, tror jeg. Jeg er oppe på toppen af bjerget. Der er lige der, der er to af de der kæmpe træer. Wow, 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 prøv at komme her. Og ja, der er tre af dem, faktisk. Ja, hvor er du? Der, så kig lige ud. Lige ud. Hvor lige ud? Den er vej. Så kig mod kig ned mod sten. Kig. Nej, hvor? Kig lige ud, altså. Kig lige ud. Se mig. Nej. Se mig nu. Der. Og kig ned her, sådan helt Jeg fandt dig. Ja. Der er sådan en masse sten. Og kul og sådan noget, du ved. Sten. Styr kamera. Sten. Tip og tjek det, står i mig sten. Jeg kan også have det nok til. Det er en synd for dig, du misser Feed the Beast. Hvad? Ja, du vil gerne spille det, ikke? Mm. Feed the Beast er sjov. Du kommer desværre ikke med i serien. Ej! Vi laver som gæststjerner eller et eller andet, jeg ved ikke. Ja, jeg er med til gæststjerne. Åh! Jelle, jeg synes, det er sikkert godt. Tak, Jelle. Det var dejligt. Synes du, din pik er godt? Jeg synes, de synger godt. Nå, jeg tror så, Jelle han synes, min pik er godt. Simpelthen for ulækkert. Jeg synes, det er virkelig klamt. Hvor fuck blev du nu af? Jeg er nede af mine. Og der kommer snart monstre. Vi skal til at sove. Nå, det kan vi jo ikke, når de andre bliver på. Skal du lige... Har du noget uld, da? Jeg har 3 uld. Se mig selv. Jeg har 0. Taber. Men vi bor i junglen, jo. Og de har heller ikke råd til en seng. Sepp, kom ned og mine med mig. Kom. Hvor er du? Jeg er nede for enden af den der skenstagt, eller hvad det hedder. Nå, der. Ej, faktisk. Jeg skal bare finde vej. Der er du. Hvor er du? Der er selvfølgelig liv, det er fantastisk. Ja. Ja.
Så kommer alle tønsen ned her. Jeg er lige her. Cool. Ja. Cool crafter. Vi skal finde en mine et eller andet sted. Og du skal bare selv begynde at mine. Hvad siger du? Hvad? Skal vi bare sætte mine ind i væggen her, eller skal vi finde en? Vi skal finde en. Ja. Jeg finder noget slot. Jeg sætter lige... Og det æble. Nogle chips fandt jeg også lige. Og så fandt jeg også en blå creeper. Fandt nogle chips? Mhm. Har du købt materialer eller hvad? Mhm. Nej, hvad hedder det? Der er en creeper. Nå, ja, så er jeg så. Au. Okay! Hvordan synes du selv, det går? Ja, du faldt. Det. Sepp, jeg har kage. Skriver jeg speed. Ja, jeg har chips. Du. Hey, du døde der med nogle pumpkins. Ja, jeg lige samme mine ting op. Ja, der var også, kul og sådan noget. Ja, det var også obsidian nu, men nej, det var et world anger. Så lige tvi her med åne. Du er for grim. Grim. Ja, jeg har set Jesus face. Det ikke lige frem noget prale af. Ja, hvad for hår har han? Det ved jeg ikke, sådan løb på steg. Hva? Løb på steg. Nej. Han har det løb på steg, svarer hår. Jeg har på Facebook, jeg ved, hvad han så ved. Ja, men han er vist mig på Skype. Altså. Det var du. Ja. Altså løb på stejs farve. Det er fordi, jeg sagde, altså, skulle vise ham, hvad brænder på, ikke? Så sådan til ham, du ved ikke, at jeg kan se dig, ikke? Og det troede han på, da jeg bare viste sit fjes. En true story. Ja, hvor fanden er du på vej hen? Du samlede alle mine ting op, ikke? Nej, det gjorde jeg ikke. Men hvor fuck er du på vej hen? På vej tilbage til der, hvor jeg døde. God. Hvad tror du? Hvorfor kunne man ikke være sådan noget friends death point? Nå, på den måde. Du giver mig lige mine ting, ikke? Hvad? Du giver mig lige mine ting. Jo, når du kommer. Og så ser vi det. Se. Mini Danny, han skriver hej. Hej, Mini Danny. Vi er lige inde på streamen lige nu. Ja. Rimelig godt. I know. Og så et, hvad var det? Janne, han havde 19 inde på streamen i går. Han har kun 20 subs. Hva? Altså, det var Janne, han havde 19 inde på streamen. Han det var kun... squat. Det var squat, havde de. Hvad skal jeg sige? Nu vil du sige, men de har 27 subscribers. Det er fandme godt klaret. Men jeg tror, de havde 20. Nej, de har 27. Okay. Men det er nok, fordi det er alle deres kanaler sammen, de har. Fordi, Sepp, hvad? Der er to creepers. Sepp! Jeg har ikke noget på svar på det. Åh, den creeper der nu, den kan jeg lige gå ned over. Oh. Sepp, hvad? Ja, lige her. Ja. Du nakker lige creeperne, så... Giv mig mine ting. Oh, fuck. Creeper bag dig. Jeg vil lige være død igen. Giv mig mine ting. Skynd dig, skynd dig. Ej. Måske jeg lader igen, hvor hvis jeg trykker på ting, så går det bare ud. Altså. Forstår du det? Oh fuck. Har du opdaget, at det var sådan en creeper? Nej, det havde jeg ikke. Men jeg så godt, der var ind i vandet. Baby mig. Skal vi ud og lede efter mine, eller hvad? Ja. Jeg skal lige slette det der. Må lige beskytte mig. Jeg skal lige slette det der waypoint. Eller bare trykke off. Jeg så aber, hvordan har jeg den? Den skriver bam bam. Ved du godt, hvem aberne er? Enten dem, der ser stream, eller også det os. Aberne? Altså ham, der ser stream, der hedder aberne. Okay. Hvem er bam bam? Bam bam, hvem er du? En YouTuber. Hvor er du? Hey, Jelle. Gå ind og tjek min kanal en gang til, jeg har fået 19. Hvor er du? Sepp? Ja, jeg er over i 3 et eller andet sted. We need to stick together. Ja, og så pas på, jeg ikke... For helvede. Prøv lige... Gå ned med sumpen. Hvor? Ned med sumpen.
så kan du finde mig. Jeg fandt en creeper til. Sådan, nu virker det. Owens. Kæft mig grøn. Kæft mig grøn. Hvad er du? Sæt! Ved siden af det skeleton, der skyder efter mig. Ja. Skud. Men det er bare, man siger, at du ligger med 17 subs, selvom du har 19. Jeg har 19. Altså, kan du tjekke min kanal, hvis det er her? Til ligger med 17 subs. Wham wham, er du en, jeg kender? Jeg har fundet dig. Eller wham wham, eller hvad fuck du nu hedder? Står du og søger på internettet? Du mener, du skal finde mig? Hvor helvede. Jamen, jeg er lige her. Jeg nå, der. På dig. Jeg søger efter dig på internettet, ikke? Kom, kom. Åh, oh, jeg er ondt. Og så er det, vi har lagt sådan en video op, vi streamer sådan, se det, hvor kaldet. Og hvad er det for træ? Det vil jeg hook. Ej, det træ der, det er ikke patchet for mit texturepack, fordi så du hugger i et world hole lige nu, faktisk. Rubber wood. Nå, det er kæmpe rubber træ, eller? Nej, det bliver til sticks, når du sætter det ind. Så bliver det til 8 sticks, når du sætter det ind i crafting. Oh my god, nu skal jeg da igen, Mac, til ting op, hvordan? Kom nu, Sepp. Nej, jeg er svært. Kom nu. Du skal ned efter en mine. Eller ikke ned, bare rundt. Der er nogle sjældne svamp, så bliver jeg her. Ja, der spørger, om vi skal spille mod BO2. Ikke lige nu. Nej, fordi... Skal jeg se en af i streamen? Ja. Hvis prøv lige beskyt mig, prøv lige beskyt mig. Hvis vi lige nu skal på hospitalet eller sådan noget. Så kan det godt være. Ja, okay, så. Prøv lige, Sepp. Nej! Kom til at fyre min æg af på noget andet. Jeg skal have noget. Snart ved at blive morgen. Ikke Kinder Bueno, Kinder. Kinder hvad? Kinder Milk eller noget. Milky Way. Jeg kan godt være det den. Jeg vandt med den. Det smager godt. Han sidder æder bare, eller hvad? Ja. Jeg har ikke engang lov til at købe sådan noget. Det er påske. Stadig, altså. Har du ikke fået påske? Jo, men der har jeg et. På ferie. Tre den. Åh, der er ild! Skovbrand! Så enten så er det en lavasø, eller kommer handy... Det er en lavasø, det kommer handyman. Det er godt, du skal op den skovbrand derfor. Ah! The sun is rising. Lad så får jeg sådan en aktiv med getting wood. Hey, der er en brønd derovre. Ja, havde du ikke set den? Ja, der er sit, hvad hedder, mindshifts under brønden. I'm in a mindshift trying to go. Nå ja, forresten ikke op på survival, ikke? På survival, altså på det normale. Ja, hvad så? Jeg har fuldt diamond set til mig selv. Jeg har bare siddet og brugt hele dagen på at mine diamonds. Så der er kun én tilbage. Så den med dig og Cube dele. Ikke lige, hvordan man deler en. Hey, hvor blev min... Hvor blev min kinder ting af? Hey! Nå, den spiste jeg sikkert. Smart. I'm in a mindset. Da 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 da. Se. Hvor mange er egentlig mere bedre til at synge, Yoshi? Hvad er det? Jelle, han synes også, du synger godt. Nej. Har du hørt mig synge, Jelle? Nej, du kan lige prøve. Åh, oh, jeg har jo lige prøvet. I'm in a mindset. I'm in a mindset. Da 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 da. Jeg skal lige se, om der er noget under den her. Det er det sikkert ikke. Nej, må du være ikke direkte mig en videre. Kom. Vi skal få noget rigtigt. Jeg måtte min kinderting af. Nå nej, den har jeg ikke. På grund af, at vi ikke har fundet mine endnu, så tror jeg, vi er en lag bagud. De har sikkert allerede lavet Macerate eller sådan noget. Tror du ikke? Ja, så sidder de bare og cheater totalt. Det kan ikke godt være. Som, vi har ikke skaffet os noget træ endnu. Hallo, der er ravine her. Okay, jeg hugger lige noget træ hurtigt, som vi har lidt. I miner bare her. Jeg tror lige lidt træ, som vi har noget smeltet ned. Vel. Det er stadig egentlig perfekt for det hjem, jeg har bygget. Der er to raviner endda. Er det det? Ja, prøv vel. Og så er der også nogle caves derovre. Send lige et waypoint, så at... Boom.
Hvor er Rewind? Ja, der er to. Ja. Hvor er den anden søn? Den derovre. Et eller andet sted. Oh my god. I'm in a mindset. Hey, vi kan bare gå ned her. More of my change. Hvad er det? Dagoboy, vi skal nok lave et hus på et tidspunkt. Det er bare ikke lige nu. Wow, se, jeg har lige... Åh, fuck, jeg havde lige glemt, det var den update, hvor man ikke lige hurtigt sådan... prøv lige at komme ned her. Hallo. Hvad er det... Vamvam, han spørger, om vi ikke kan søge noget for Michael Jackson. Vi skal lave kor, hvad skal det være? Jeg kan sgu ikke rigtig huske nogen Michael Jackson. Skal vi tage... Beat it? Hva? Just beat it. Just beat it. Beat it. Just beat it, beat it, beat it, beat it. Hvad siger du sagt, så du ved, vi kender? Lad mig se, kender du Scream and Shout? I wanna scream and shout, and let it all out. And scream and shout, and let it out. We ain't all, we are, we are, we are. Rockin' man, rocking with Will.i.am and Britney, bitch. Du er hende Britney, bitch. Nej. Og jeg er Will.i.am, fordi jeg... Ved for jeg har lige sagt Will.i.am. Okay, nu skal vi så gøre Justin Bieber. Det er shitty. Nå jo, jeg siger karate. Vi skal hellere... Never say never. Okay. Never say never. Du mener ikke, du hører det musik der, vel? Never say never. Min lillebror og lillesøster er sådan total... total... bedste epic fans ever, der nogensinde findes. Er det? Nå? Er det det? Ja. Okay. Never say never. Never say never. Det er jo hårdt at være. Never say... Ja. Never say never. Never, never. Også din lillebror. Han er 12, og de har allerede 12 diamanter. Seriøst, mand. Syng Jalle-sang, okay? Sepp. Kender du? Marie Høne, en jælle til. Så hoste han selv. Never se jælle. Never se jælle. Hvis der er nogen, der... Never se jælle, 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 jælle. Hvis der... Au. hvis der er nogen, der er streamet godt, der hedder Jimmy. Ja, det er ikke fordi, jeg har nogen fordomme mod Jimmy, men... Så er jeg altså bare bøs. Det kan vi simpelthen ikke komme udenom. Har jeg ret? Kom nu væk! Sådan og sådan. Jeg har det igen, hvor jeg ikke kan tage ting over en eller anden grund. Jeg kan ikke trykke på ting, uden at bare smide det. Oh, jeg fandt noget emerald og... Fandt noget. Much loves. Vi skal synge julesang. Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, Sepp, suit mine bells. Ej, det er simpelthen for ulækkert. Sådan er det Sepp, der gør det. Det er virkelig klart. Vi skal også bruge marble. Jeg skal lidt igen, jeg skal lige hurtigt have pakket noget til i morgen, jeg skal til håndbold. Ja, så... Så er det bare noget, mig. Det bliver svært. Hvis jeg drenge, hvad skal vi synge? Hvad laver vi? Vi hugger lidt kål i dag. Ja, dvin. Chipper stille. Så man du kan sige noget, men... Så du lukker bare dvin. Jamen, du... Se. Noget af det værste, vi tjekker der. At der er så meget mine. Det er mega svært. For hvis jeg ser noget i går, som ikke er cobblestone, men nej, sten, så kan jeg bare ikke lade være med at mine det. Det er en sygdom, jeg har. Altså, I må leve med det. Okay. Det er Jalle drengen altid så glad. Hurra, hurra, hurra. Han sikrer sig i kampen. Er du frisk med den, Jalle? Eller hvad? Åbenbart ikke. Se.
Ja, Mathis, Mathis stille. Jeg kan simpelthen ikke høre fra Mathis mere. Det er ikke en anden, der lige gider skrive til ham over Skype eller sådan noget, han er en nørd. Eller gay, eller hvad han nu er. For han har mange ting. Mange dårlige ting, kan jeg også formulere sådan. Nå, Mathis, sidder du og hører streamen eller hvad? I'm done. Sip, never say never. Se. Måske, det gør han så. Ah! Never say never, never, never. Never say never. Never say never. Never say never. Never say never, never. Hvorfor er der så meget af mig, men jeg var så irriterende? Simpelthen utroligt. Så to tosser står og taler, hvis de venter på. De skal ind og tage en blodprøve. Det er ikke noget grad, og jo. Sidste gang jeg ser sådan noget. Så begynder den tosse at græde. Først så spørger jeg, hvor begynder du selv at græde? Skal jeg tage en urinprøve? Det er lige ved at skabe spørgsmål. Bare mig blev god. Rigtig god. Cheese, lad være. Men du bliver bandet. For alting. Sætterne, det har du ikke ret i. Kan jeg ikke noget? Varm, varm. Tæller du erfaring, eller? Ja, vi, ja, hallo, jeg mener ligesom fra Twitch, hedder det, tror jeg. Oh my god, har man ikke brug for så meget kover egentlig? Jeez, burn to dip. Oh my god. Jeg kan ikke håbe noget nu. Prøv lige at join igen. Ej, ses. Det der, det er bare nederen. Simpelthen for galt. Nu er det på step til at lave et eller andet. Okay. Ej, hvad nederen? Du holder bare kul med, når du trykker. Gør den det ikke. Er hvad? Hjælper ikke. Holder kul nede. Hjælper ingenting. Mamma, men ikke flere jokes, kan du fatte det? Hvad gør jeg? Ja. Det plejer at virke, når man når det genstarter og genstarter tjekket, så det prøver vi lige. Så vi kan det. Men skal vi jo lige læse, hvad ja, Mamma han har skrevet. Så har vi. Ja, det gør jeg. Og det er Jelle. Hvad sker der? Vi ser. Jelle. Åh, det er sjovt. Jamen, der er virkelig mere på mig selv. Du bliver bandet. Bare så vel. Kom nu. Log ind. Halvet. Hey, der er 10 inde. Nice, din mor bliver bandet.
Hvorfor? Det er mega irriterende. Jeg kan ikke lave noget som helst. Det gør vi så. Hvad har vi her? Controls. Hvad? Jeg svarer... Om det tids. Nå ja, ups, skal vi her. Speed var her, okay. Ved I hvordan man får det her til at stoppe, egentlig? Guys. Det ser ikke rigtig ud, som om det virker for mig. Hånd der, endelig! Men jeg får kun stiks ud af det. Vi er 11 inde på streamen. Er vi? Ja. Er vi her? Ved jeg. Ikke med mig. Det er med mig. Nå okay, det kan vi også lide nu. Ja, hvor meget du er. Kan du lige komme med til mig og give mig noget træ, fordi det der rubberwood, det kan jo kun krydse pinde. Det sagde jeg også til dig. Ja. Jeg har virkelig bare brug for en økse. Kom ned til mig. Hvor er du nede? Er du nede her? Åh, er du nede i på den. Min koordinater, ikke? Og det er 477 og 764. Så burde du kunne finde mig. Og 457. Ja, altså x 477, z 764. Den var her. Ja, nu er der kun 10. Din, din den der første var? 477. 477. Er du langt væk, eller hvad? Ja. Er du lige der nu? Co-crafter. Det var du. Ja, jeg kan se, jeg er oppe i en revine. Jeg croucher lige nu og hugger noget ruby. Ja. Det er også, hvad det hedder. Emerald hernede, og ja, alt muligt. Har du brug for en økse? Jeg har brug for hvad? En økse? Nej, jeg har brug for wood. Nej, altså... Ja, jeg har brug for træ til at lave en iron pickaxe. Mm. Jeg er løbet tør. Kan du ikke lige lade være med croucher, jeg kan se dig? Croucher heller ikke. Så kan jeg ikke se dig. Hvorfor er vi ikke op på den her server? Hello, sådan... You're now rocking... Jeg er ikke optaget, fordi vi er lækker. You're now rocking with deleted link and Britney bitch. Hvad så? You're now rocking with deleted link and Britney bitch. Der kan komme link på. Ja. Yeah. Ja, lidt så. Du kan ikke reklamere for dig selv. Åh, oh, det hæs. Kom nu ned. Åh, oh, slat. Yeah. Det er hårdt. Jeg kan ikke se dit navn mere. Der var du. Kan du se mit navn, hvis jeg ja, står op? Ja, kan jeg. Kom nu ned. Jeg er på vej. Kom nu, zombies. Ah! Kom. Nu. Ja. Kom. Så langt hen mod mig, du overhovedet kan. Begynd at vejen hen mod mig. Jeg er i et frit rum. Så burde jeg være hen med dig om et øjeblik. Will I am and Britney. Hvad er det? Ej. Giv mig noget træ. Også med træ egentlig. Der er noget bagved dig. Giv mig noget træ! Jeg lige havde det først. Fuck it. Bitch. Cool. Jeg vil have noget træ. Prøv lige at læse, hvad Oliver Nosse havde skrevet i... Oliver Nosse? Ja. Prøv lige at læse, hvad han har skrevet. Bitch, crazy, fisk, okay. Eller okay. Det giver overhovedet ikke mening, vel? Rocking with Willa and my Britney bitch. Har man kul? Jeg spiller aldrig. Ja, selvfølgelig har jeg det. Ja. Jeg har kul. Helvede. Og jeg har fundet fucking diamonds. Har du? Nej. Vi har heller ikke okay, måske er vi low level nok til at finde diamonds. Acquire hardware. Du. Sidst er min. Er hvad? Effekten.
Hvorfor er jeg fucking uld? Skal vi bruge det senge? Ja, hvad tror du? Sep, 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 kom her. Så spurgte der. Spurgte der en kylling. Det er bare totalt god timing. Vil jeg sige. Skriver Lalle sådan, I wanna scream and shout and let it all out to you. Kan jeg blive mod på sø, mod på streamen? Du er lige givet ikke. Dig? Ja. Det er du. Forstår det du? Jo, der står fucking moderator, og så står der Yoshi Gaming. Ender står der ikke. Altså, du er moderator. Det gør jeg ikke. Altså, jeg kan jo ikke lave det om, men... Fordi du er jo... moderator. Så prøv at tage moderator fra mig, og så giv mig det. Jeg gik til gode. Gør. Compact er gode til at køle mit grafikkort ned. Hvad er Compact? Hvad er det? Hvad er det? Du ved, hvad Compact er. Der er Sofia sådan noget heroppe, du ved. Sofia. Ja, Sofia, det der... Sofia. Er det Red Meta, eller det hedder? Hva? Nej, lige meget. Altså, det hedder Sofia. På dansk. Ja. Men min ven hedder Sapphire. Ja, det bliver Sapphire. Hvor fuck blev du egentlig? Jeg er nede i en ravine, der under jorden. Det er dårligt med mærke til at spille på Sap, men det er god... ...cooling. Hvad taler han om? Hvad er det? Det er et lortemærke til at spille på Sip. Det er god køling. Hvad er det Ruby, der hedder det rigtigt? Godt det der, Jelle. Jeg fandt guld. Ja, jeg har også fandt guld. Hvorfor er det så meget mine? Det tager 100 år. Man kan ikke tømme en mine. Det er umuligt. Jeg får så tænkt, at Feed the Beast er endnu mere. Sip. Hvad? Jeg er hæs. Forskellen på Feed the Beast og det her, det er bare Feed the Beast, der er lys over. Åh, jeg fandt gæt hvad jeg fandt. Nå, er også det der diamond. Nej. Altså. Fandt du tungsten? Ja. Vi skal lade en energy condenser. Hvad hedder det? Og så der er Thumbcraft, eller hvad den hedder, det er også jeg synes, det er det fedeste. Det er sådan skriv til visen, vi har en kondens, det er flot, det er fede kog. Skal til blære, så man har masser af klant. Jeg rigtig har ret, ikke? Hvad for? Til vis skal til blære, så man har masser af klant. Du har aldrig set hans ansigt. Ved du hvad? Jeg kan høre uden for en stemme, du glemmer der. Og der er sådan noget snult til en igen. Nej, vi har fået slået rekorden, ikke? Åh ja. Det er guys. Til at stå i vejen. Det er han i hvert fald. Lapis lazuli! Lad os se. Undskyld, Tish, jeg har ikke noget imod dig, jeg var noget imod dig. Og I er på samme hånd, så. Hold da! Fane. Har du kigget? Ja. Jeg så det på streamen. Hvad? Altså, det er stream med jeres venner og alt muligt, så vi kommer op på 12 og slår i korten endnu en gang. Det var mega fedt. Især for Sepp, fordi jeg kunne have fået sådan nogle flere subs. Også mig. Ja. Du har 11 followers. I know. Jeg tror hele tiden, jeg har fået noget diamond, ikke? Og så er det bare Nikolaj. Oh, crap. Er det Nikolaj? Det bliver også altid skuffet, når man ser en, der hedder Nikolaj. Er hvad? Undskyld, hvis der er en af jer derude, der hedder Nikolaj. Jeg kan ligesom fornemme, at Tisen ser med på streamen her ved os. Bam, han hedder Nikolaj. Hvem hedder Nikolaj? Bam, hedder du Nikolaj? Jeg fandt sort redstone, og er det diamanten i det, er det ikke? Hvis det er sort redstone, så er det jo nok ikke redstone.
Men... Ja, hvorfor mit text to pay, så først når man, så når man hugger, så bliver det rødt. Nå... Så altså, det er redstone. Altså, blackstone. Ja. Altså, nu ikke for at være racistisk, men... Eller... Jo, faktisk for at være racistisk, ej. Altså, nu er det ikke for at være hater, men det er kun for at være hater. Nå, jeg kan huske, den der gang, jeg fik en hater, da jeg var på ferie. Ja, han er godt nok irriterende. Men det er ikke vi, hvor du ser ved det. Nej, jeg har bare også sådan en hater, for jeg får en dislike på alle mine videoer. Ellers havde bare Yoshi, der havde en joke og lavet. Ej, det er ikke mig. Det er ret sjovt, at sådan en dislike på dem alle sammen, i stedet for sådan altså, er det bare sådan en, i stedet for subscribing, og så laver han ikke andet end at bare have lagt en ny video op, ind og dislike. Er det bare det, eller hvad? Hva? Det er lidt åndssvagt. Sådan, man stopper på dig for at dislike dine videoer. Sådan, yes, man har lagt en ny video op. Dislike. Nej, men altså, det er jo ikke engang sikkert, at han har stoppet på mig, ham der gør det. Det kan godt være. Dislike. Tisen siger, at I skal dislike hans videoer. Nå, dislike Tis videoer? Jamen, det nej, jeg. Nej, altså, han har ikke nogen. Han mener din. Nå, nej, det skal ikke. Så bliver mor sur. Bliver mor sur? Mhm. Så prøv lige at komme hen til mig, der, eller... Der er ret meget over det hele, sådan lidt lige meget. Men der er sådan proppet med ting i mine. Har jeg ret, eller har jeg ret? Du har ret, og jeg er fuldstændig propped op med folk. Ja, hey, nu er der 11. Altså, få en til med ind, det bliver mega fedt. Ja, prøv at få en mere ind, så vil vi blive glade. Vi skal slå Jelle. Kom med sammen, vi skal slå Jelle. Kom så, få 20 af jeres venner ind. 20? Så mange venner har jeg ikke engang. Seriøst? Hvad? Seriøst? Kun de sejeste af de seje, der er mine venner. Nå, så er det jo godt, så er en sejeste af seje. Okay, vi skal godt leve med, at du ikke har så mange venner. Jamen, seriøst. Lige måske. Jeg har... Hey, hvad er det der? En tungsten også? En tungsten? Jeg håber, det er tungsten. Yay, det er tungsten! Ved hvad? Nu stopper du simpelthen. Ved hvad? Yoshi, en spin, du har, står der med din knast. jeg har ikke tysk endnu. Jeg er din knast. Jeg har ikke tysk endnu. Og det får jeg heller ikke. Jeg får heller aldrig tysk. Hvorfor ikke? Fordi jeg har valgt fransk, i stedet for tysk. Hvor fanden vil du lære fransk? Der er noget, der hedder... Chocolat bonne. Dislike mig. For pigernes skyld. Du mener, at du er så smuk, så hvorfor er det? Hvorfor skal du så på en brug for mine? Ja. Det hedder Pro Skins. I got some diamonds, og vi er lige gået forbi dem, faktisk. Har vi? Ja, vi er gået lige forbi dem. Har vi allerede spillet en team? Ej, ja, vi har, ja. Eller vi gik forbi diamonds, der var 4 diamonds, så vi gik lige over dem. Jeg synes... Ja, du er lige derhen, du gik lige over dem, fordi du kom den vej fra derover. Jeg ved godt, hvad det der, altså... Jeg er ikke så god til tysk, men jeg ved, at kun det der passer til Thies. Så. Og jeg knalder nemlig aldrig tyre. Det er ikke min hobby. Nå, er det rigtigt? Ikke en eller anden... Ikke bitch. Ikke bin bøse, hun knalder den tyren eller noget. Ned i lavaen. Jeg er rimelig sikker på, at der er en diamond her. Gå nu ned i lavaen! Jo, den døde, så må jeg da ned. Hvilken level er vi inde på? På level 12, du kunne... Der burde gerne være diamonds på det her level. Du kan bedre, men de ikke har fundet 12 diamonds. De har bare... fucking cheat mode. Det kunne man forestille sig. Jamen, jeg synes, du kunne også se det, hvis de havde taget det derude fra. De har tænkt gået i game mode, nej, det du også kunne se. De har sikkert brugt det her cheat engine.
Lad mig se, hvor har vi? Nå, men så han er jo op, så han kan bare tage ting fra sin, fra Too Many Items, eller hvad den hedder. Ikke? Jo, men altså, han kan ikke... Han kan ikke... Oh my god, de bliver så... De er mega sure på mig. Cheese og... I er nogle søde mennesker. Hey, aberne, hej. Nå, jeg har præcis 64 iron. Vi snyder ikke. Hallo, jeg havde præcis 64 iron. Helt præcis. Okay, jeg har præcis en pickaxe, jeg lige har smidt. Nå, det giver mening. Jeg har præcis lige lyst til at smide den her i. Nu skal jeg spille sådan... Spille mig sådan ondt, så sådan alle sammen ondt, så bliver shit. Altså, det er lidt sådan, det ser mere på din stream, så... Ved hvad? Speed? Altså, alle er åndsomme på mig, ikke? Så kan du ud af mig selv. På hate og alt muligt. Alligevel, alle kan ikke åndsomme. Altså, kan du ikke lige craft en, en pickaxe til mig? Jeg kan ikke... Der sker det der igen, hvor jeg ikke kan... Du ved. Du ved. Ja, jeg ved. Nej, nu skal vi ikke blive for varme. Sæt, det vil sige, at du er en abekat. Jeg er ikke en ape-kat. Det kan godt være, at jeg lyder som en, men jeg er det ikke. Her, vil du have en pickaxe? Ja. Ej. Nåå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  ah! Spændende. Tarsen. Ikke for at resiste eller noget, men så lyder det ligesom Tarsen. Mig? Ja. Nå ja, det synes du jo. Ja, Q-Pen synes med, at det lyder som en fra Star Wars, eller hvad fanden? Star Wars. Ja, det var lige... Hvad har vi her? Obsidian Makers Faction. Og hvis ikke... Ved hvad, Thies, det... Jeg tror også på, at det var Sepp, der ikke... Sepp tror jeg ikke på, jer. Ej, fuck, det er skelet. Du ved, jeg skulle med lære. Ja. Gå væk, du! Åh, fuck, det er skelet, mand. Hvad skal man lave, mand? Ja, mand. Eller, du skulle jo lige med hen der og undersøge, fordi der var pisse mange stof. Hvorhen? Ja, det, altså, jeg er hernede. Så du skal komme med mig her. Ja, hvorhen? Her. Og det var så her, der var diamonds, som vi var gået lige over. Nå, du har fundet diamonds. Ja, jeg fandt 4. Hvor mange nu man skal bruge til en kondense? Man skal bruge 7 og 8, hvis det er, man skal ind i overskud. Åh, der var noget. Prøv at gå lidt længere hen, der er der mega over som område, hvor der bare skal være. Det vil sige, vi skal bruge 8. Ja, det siger Jesus, så det er 8. Ikke? Jo. Perfection, oh. I will not die. Og hvis jeg gerne vil vide, hvorfor vi livestreamer med tjekket, fordi jeg tror ikke, der er nogen af jer, der gider se, hvor vi 3 episoder, hvor vi bare miner igen. Og kedeligt. Se på. Ligesom okay, her er faktisk ret mange ting. Ja, du har ret i. Jeg har lyst til. Nu skal du tease en Joli, vel? Sådan selv med se det, eller hvad? Jeg har fandt flere diamonds. Hvor? Lige her. Hvor er det? Der er 6 nu. Jeg fandt 6 diamonds. Altså, hvor mange har vi ellers? 6. Så vi skal bare bruge 2. Ja, 2 mere. Og så har vi en masse tungsten til at lave flere. Ja. Så Wow, creeper! Jeg nåede præcis lige at vende mig om, inden den sprang. Det er syg timing. Gamer AK Sepp fortjener at blive soppet på. Siger Jelle. Åh ja. Hvorfor er de, hvad er de så skeletter? Hvorfor vil de angribe, hvorfor vil de hellere angribe mig end dig? Du stod tættere på end det. Seriøst? Ja. Fordi du. Ej, det kan jeg ikke sige til dig, du bliver bare sur. Ja, og så gå ud og streame og sådan noget. Hvordan gør jeg? Kom lige herop. Der er også masser af... Det er 7, man skal bruge, hvis man bare skal have 1 i overskud. Der er 6, man skal bruge til at lave hele kondenser, så vi har faktisk nok til at lave en kondenser. Har vi? Jamen, du sagde, vi kun havde 6. Jamen, vi har 6, ja. Men så mangler vi jo en til. Vi mangler jo en til. Ja, hvis man skal have en i overskud. Ja.
Det er også det, vi skal. Ikke fordi vi har tungsten til at lave en hel masse bagefter. Så kan vi lave quarry med det samme eller sådan noget. Guld, det skal vi have, fordi det er en helt så god MC. Nå ja, det er 4 guld, det giver en diamond, ikke? Jo. Og jeg har allerede 18 guld på mig. Lapis! Nå, en lapisblok, det giver ret meget. Ja. Og det gør alt. Wow. Jeg skal bare sørge for at hugge alt med en god MC. Lapis, det giver egentlig ret meget. Ja, det har en pisse god MC. Jeg tænker, ved de... Er der noget her? Pas på lava. Ja, pas på. Det er en rimelig fesen lavasø, det her. Altså, ikke for at være racist eller noget. Men... ikke for at være racist. Lapis god MC, der er ret i. Skal vi gå ned i diamond level og mine eller hvad? Skal vi gå op i diamond level? Nej. Ned, hedder det. Ja, kom, vi går herover. Kom. Ja, du caver, så... Nej, så vil jeg hellere mine. Jo, vi miner bare sammen, så. Du caver, så stripper jeg. Nej. Strip miner. Okay, jeg caver, du stripper. Er det noget, vi ser, hva'? Vi har 12! Diamonds. Ser. Hvorfor gik du nu ud? Altså, det var fordi min framerate, den falder. Ind i redstone, han er god AMC. Jeg har 60. Vi får rimelig meget af det. Altså, Nikolajt har bedre. Jeg fatter faktisk ikke, hvorfor Nikolajt har en bedre AMC. Ja. Vi begynder bare at lave sådan et kæmpe stort område hernede, hvor vi går helt i. Det er sjovt, for det er mig, der har fundet det. Det er mega godt sted, vi har lavet vores hus på, fordi der er masser af miner og sådan noget. To raviner lige ved siden af det. Der hvor jeg har tænkt mig at bygge det. Ja, eller er det bare mig, eller er Yoshi utrolig høj i forhold til mig? Prøv lige at skrive det ned i chatten, hvis du synes det. Hvad mener du med det? Altså høj i virkeligheden, eller hvad? Ja, sådan rigtig høj. Prøv at Nej, hvad siger lyd, ikke? Ja. Ja. Jeg kan lige prøve at skrue. Prøv at skrue lidt ned på din mic på Skype, så. Jeg kan ikke skrue ned på min mic. På Skype, jo. De kan bare skrue ned på lyden i streamen, hvis de synes, det er for højt, ikke? Ja, hvis de synes, det er for højt i forhold til mig, siger de. Nu har jeg lige skruet op for dig. Nå, okay, det er godt. Er jeg højere nu? Er jeg højere? Hvad vi er mange på stream lige nu? Det er fandme godt. Vi er 12. Men det er omvendt, når jeg streamer. Nå, ja, han er lavet. Så kan man høre Sepp. Ja, det er faktisk rigtigt, når han streamer, så er hans lyd mega lav. Eller når jeg bare optager. Nej, ikke din, Jelle. Ja, Jelle skulle ud og pisse det. Se, hvor høj den er. Hey! Nå, okay. Hvilken level er den på? På level 13. Og så prøver jeg at hakke iron med en økse. Hallo, vi miner hver sin retning, ikke? Du skifter bare en side eller sådan noget. Ham der! Hvis de lige finder alt for mange diamanter. Det er fordi hver gang, der er de bare så fucking heldige med diamanter og sådan noget. Altså, jeg har to tungsten. Jeg fandt en cave. Hvor mange tungsten har du? Jeg har 2. Jeg har også 2. Jeg fandt også en cave. Og enten er det en cave, vi har været i, eller også... Det her er en cave, vi har været i. Den jeg er i hvert fald. Det er det her også. Fordi der er cobblestone lige der. Hvis min inventory vil bare fylde op. Så går vi et andet sted end mine. Ja, du skal da. Jeg går bare den her vej. Are you with me? Ja. Stadig 12. Jelle han siger der 13. Altså for mig står den 12, men fedt. Ja, for mig står det Tungsten. Nu står der også 11 med mig. Jelle opdater din stream. Mere tungsten. Nu har jeg. Jeg har 5 tungsten nu. Hvor mange har du? Jeg har 2. Er du sikker? Altså, vi har lige mig med 6. Jeg har 3. Ja, så du fik den ene. Det vil sige, vi har 8. Det er nok til at lave mange diamonds. Det er nok til at lave 16 diamonds. Man kan ikke bruge tungsten til andet overhovedet. Hvad fanden er det? Et glowstone, det er ikke svært at finde. Og hvor skal der diamonds her? Der er guld.
Er der? Fedt, hug det. Ja. Men der var kun én, jeg svær. Der er sådan en zombie, der kan parkour. Kan den parkour? Jeg har også en parkour zombie her. Åh, det skulle du have sagt. Nu er der 11. Wow. Nu har jeg fundet noget lapis og ja. Noget nyt key, og den er kun nede på niveau 12 vist. Oh my god, men jeg vil nu tør for ting, min søst. Er du? Han virkelig, nej, ikke nu tør for ting, nu tør for, hvad hedder det, rum eller plads. Ja, det er også. Okay, jeg har fundet noget. Tungsten! Har du fundet tungsten? Ja. Nice! That's very nice! Hey, yeah, I found some lapis. That's very nice. Har du set den sang? Eller hørt den? Nej. Kommer du? Der er tungsten. Og alle mulige goodies. Ja, jeg bare tænd. Jeg vil have mine Ruby. Ruby? Jeg kan den der Minecraft baby, I fall this way. Har du just aldrig hørt den? Ja. Hey, you there, I found some lapis. Yeah, that's pretty nice. Og sådan en creeper spray i luften. Jeg har bare en Minecraft-sang hele dagen, mens jeg arbejder og sådan noget. Lol. Det var bare sådan, I wanna screw you ned, I wanna screw you ned, I wanna screw you ned. Nå ja, den har jeg faktisk lige fundet i dag. I got to fight, where will I, where will I, fight the gas, ow! Okay, jeg elsker virkelig der, hvor ham der er Honey Dip. Han råber wow! Og sådan noget. Jeg synes, jeg skal til at op til overfladen igen. Jeg er fuldstændig nu har de 28 gear, hvad sker der? Ja. Så vi skal fundet en, vi skal fundet en gear. Bare en gear. Ja. Skal vi strip mine igen? Gør det bare her. Kom, strip miner. Jeg ved, hvorfor går ikke lige to lag ned, og så gør det på level 12. Det gør du bare, altså. Så har vi også været vores... Jeg har vores... to Mere tungsten. Kan vi ikke bare roligt sige, at det går lort for os i forhold til dem? Jeg har 9 tungsten nu. Jeg synes bare ikke, man finder noget af diger lige nu. Nej, vi gør i hvert fald ikke. Hvad for bajer med det egentlig? Det ved jeg ikke. Extreme Hills. I want to screw never. I want to screw the never. Du har sådan den der med... Hvad er den her? Revenge. Hvordan er nogen der lyder? Diamonds. Fandt du diamonds? Ja, 4 stykker. Op til overfladen. Nu. Så nu har vi 10. Op til overfladen. Kravle op af. Og så? Nej, vi går bare op. Der er en lige vej op her. Kom. Hvor? Hvad laver du? Du har blokket gangen. Hvor? Du har blokket gangen. Ved du hvad, jeg går bare op af. Okay, jeg følger med dig bagved og sætter torches, som der er lys. Ja. Jeg har sgu 10 diamonds nu. Nu har vi fucking 10 diamonds. Hele min inventory går, den er fyldt med alle mulige crap. Det er mit også. Vi går bare op den her vej. Nej. Nå, vi skal ikke have noget silver eller hvad? Du kan bare hugge det her med, hvad? Det har jeg også. Åh, skud. Okay, nu går det ned af her, så skal vi op af. Vi skal altså bruge silver, faktisk. Til hvad? Til, hvad hedder det? Kondenser. Nej, til glasfiber. Ja, alligevel. Jeg har 21 af dem. Vi kan bruge macerator, så har vi det dobbelte. Jamen altså, jeg har 32. Jamen, det er så dem, når de har 18 tungsten. Syg hoved. Det er ondt. Er der nogen, der spiller CSS? Det gør vi alle sammen, tror jeg. Ja. I wanna screw never. I wanna screw never. Så du skal der streamer ind i overhovedet? Ja, selvfølgelig, jeg ser det. Okay, det gør jeg. Jeg er sådan lige lidt i tvivl, fordi det lagger slet ikke.
Jeg troede man lige, man havde streamet i 2 timer eller sådan noget. Det havde man ikke. Sådan, ej, løgn har 21. Det var virkelig sjovt, vi... Vi er nået toppen nu. Alle. Ej, det er bare lys lige bag dig. Ja, ikke. Optager I ikke, eller... Altså, de sidder i stedstream, eller optager, eller hvad sker der? Jeg tror ikke, de kan optage og stream samtidig. Det tror jeg godt. Men det bliver sådan... Kommer... Sådan lyd, ja. Jeg sidder sgu da tit, mens jeg er optager og ser YouTube uden lyd samtidig. Nå, kom op. Landsby. Landsby. Nice! Så kommer vi op lige foran en landsby, det er simpelthen bare lok. Der er også rubberwood træer. Vi kan ikke bruge den til noget, når det ikke er. Det er sgu da egentlig rimelig awesome, vi bare lige græder op til en landsby. Vi kan ikke bruge den til noget. Åh, det er jeg synes på lige at tænke over, det er faktisk et mega fedt sted, vi har fundet. Kom her. Den er vej. Ja, skal vi ikke lige overnatte her i landsbyen på natten? Prøv lige kom. Men jeg synes, prøv lige at se det her landskab. Ja, jeg synes det også, det er awesome. Ja. Men, skal vi ikke sove? Overnatte bare derinde. Har du får og sådan noget? Ja, vi får en kondensator lige om lidt, så det... Hvor er min ul? Er det bare mig, der er usædvanligt mange rubber trees der? Jeg ved ikke, min ul er væk. Jeg har ul. Jeg tog det fra dig, da du døde jo. Nu har vi ikke tilfældigvis lige et... Nej, okay, jeg har 2 crafting. Crafting? Jeg har en også. Eller hvad? Ej, det har jeg. Og sådan der. Så laver vi lige sådan en. Bare om vi ved ikke optager til, vi gider mere. Ja. Yeah. Og mens... Du har ikke tilfældigvis noget træ på dig, vel? Du kan bare lige gå ud og hugge. Du kan bare lige gå ud og hugge det. Imens Sepp han lige craft, og så tjekker jeg lige min YouTube. I wanna shoot it. Lige nu så livestreamer Crooks gameplay og Pølse Gaming også. 2 beskeder. Pølse Gaming også. Han er fandme awesome, han er ham så jeg i år eller sådan noget. Pølse. Nej. Ej, du skulle ikke have sagt, nu hopper de alle sammen jo af vores stream. Sepp, har du logget til G35 her til? Nej, det har jeg ikke. Jeg har soundblaster, lort. jeg har Razer. Altså, lyden er god nok. Jeg har Razer Kraken, tror jeg den hedder. Ja, med Tarzan Mik. Tarzan. Men det er sådan nogle ultralydstråler, min bedste far kan køre dem. Ultralydstråler? Altså voksne kan køre dem. Fordi de kan lige så gode ører som de her. Nå, så Tarzan ultralydstråler hvad? Ja, sådan. Tarzan ultralydstråler. Sidst guys, så live streams hos ham den anden. Det har jeg også bare med popfilmer, jeg siger. Nice. Hvor er Oliver Lucet, der ikke... Noget. Jeg kan ikke få popfilter på den mikrofon, jeg har. Åh, for helvede. Jeg sidder og rummet skider lige nu. Man kan ikke bruge de her villages til noget som helst. Hvad så? Nej, så. Nu? Ikke så meget. Skal du slukke? Ja, om lidt. Hvor... Nå, så streamen er ikke så... Min computer lagger... Ikke? Hvad sker der? Den lagger. Hvad sker der? Jeg ligger i G-traller. Nu kommer sådan nogle klam bip-lyde. Altså, det hele min computer er bare lækker. I wanna screw the nether. Altså, der kommer sådan nogle klam bip-lyde. Hvad sker der? Hvad sker der? Kommer sådan nogle bip-lyde.
Var det bare fordi jeg ændrede dato på min computer, eller hvad? Sker der? Ja, der kommer hele tiden samme bip-lyd ved mig. Ja, sker der? Tager sådan en bip-lyd med. Hvad sker der? Nå, men det var guys, vi skal tage på stream den her gang. Vent. Inden vi slutter streamen her, så vil jeg lige sige til alle sammen, inden at vi slutter. Gå ind og subscribe på GamerAKSF, han er mega awesome. Og det er ikke mig, hvis I tror det. Også kendt som GamerAKSF. Jeg kan ikke trykke ja, eller... Oh god. Okay, folkens, det var vist det for den her... Hvad sker der? Jeg prøver lige at trykke. Throw alt. Prøv at se. Hvad nu, skriver på at slukke det hele? Er det ikke Ctrl Alt V F4 eller sådan noget? Og hvad fuck skal der for jer? Ingen frames kører man lige nu. Sådan der. Så kører vi 100. Ja, for satan. Oh my god, man. Hvad sker der? Alt F4, sådan der. Nu lægger du ikke, gør du? Når jeg andet trykker, så kommer den klam ud. Vi har lavet en fejl. Hvad sker der? It's yours.